Tilbage omkring år 1500 var Danmark og Norge og Sverige et land. Det lyder meget idyllisk og harmonisk, men det var det ikke. For svenskerne de led af den misforståelse, at de faktisk godt kunne regere sig selv. Og derfor gjorde det med jævne mellemrum oprør. Den danske kong Hans, han ville gerne slå svenskerne ned, men desværre så manglede han penge. Men han havde heldigvis en rig rigshofmester, en slags statsminister. Og en dag, lige omkring år 1500, der havde rigshofmesteren Poul Laxmand været over at besøge kongen over på Københavns Slot, som ligger der, hvor Christiansborg ligger i dag. På vej tilbage, så blev Poul Laxmand grebet af to mænd og smidt i vandet, mens de råbte, du hedder Laks, så du kan vel svømme. Nu havde Laxmand kuras på, altså sådan en rustning på overkroppen, og det er meget svært at svømme i rustning, så Laxmand druknede. I dagene efter gik der et rygte i København, at Laxmand i virkeligheden havde været en spion for svenskerne. Kongen greb ideen og fik Laxmand dømt for landsforræderi, konfiskerede hans ejendomme og brugte pengene til at føre krig mod svenskerne. Om det var kongen, der havde fået Laxmand myrdet for at skaffe pengene, eller om Laxmand overhovedet havde været en spion for svenskerne, det ved ingen. Men der blev penge, og kong Hans kunne nedkomme med svenskerne på den måde, som de har fortjent det. Kong Hans var også kendt for andre krige. Blandt andet så har han det mest pinlige nederlag i Danmarks historie på sin samvittighed. Og det kan I læse mere om i min Danmarks historie.